Lørdag den 26. maj er det 50 år siden, at kronprins Frederik kom til verden, og det skal fejres med manér. Kongehusets kommunikationsafdeling har netop udsendt en pressemeddelelse med alle detaljerne omkring fejringen af kronprins Frederik. Hofreporter Marianne Singer, hvad kan vi for eksempel glæde os til i forbindelse med fejringen? Jamen, det er en stor dag for hele Danmark, fordi kronprins Frederik har jo bestemt sig for, at han også inviterer danskerne med til festen. Så der vil være flere begivenheder, hvor danskerne kan komme tæt på den kongelige fejring og kan deltage i den kongelige fejring. Blandt andet med den store løbefest, som kronprins Frederik har arrangeret, Royal Run, hvor han vil løbe med i flere danske byer, og danskerne kan deltage sammen med ham. Og så er der jo også den store fejring på hans fødselsdag, den 26. maj, hvor han vil komme ud på balkongen sammen med sin familie, sin hustru, kronprinsesse Mary, sine fire dejlige børn, prins Christian, prinsesse Isabella og tvillingerne prins Vincent og prinsesse Josefine. Og der er jeg sikker på, at han vil få en rigtig varm hyldest fra danskerne. Men der er også mange flere begivenheder. Det er et stort program, der venter. Ja, det er faktisk sådan, at den 21. maj, der er der løbefest Royal Run, og den 26. maj på selve fødselsdagen, altså balkonscene på Amalienborg, og også galatafel, og så den 23. maj sejler kronprinsparet til Aarhus med Dannebrog. Det er da også noget helt specielt. Det er da noget helt specielt. Altså, de har jo også en tæt forbindelse til Aarhus, og har også besøgt byen flere gange tidligere, og det gør de så også den her gang. Hvor kronprins Frederik, han er dagens hovedperson. Og jeg er sikker på, at også aarhusianerne og jyderne vil tage rigtig godt imod deres kronprins, og at det bliver en festlig dag i Aarhus for alle sammen. En, der sørger rigtig godt for kronprins Frederik på hans fødselsdag den 26. maj, det er hendes majestæt, dronningen, som er vært for galatafel på Christiansborg Slot. Og et galatafel i anledning af en rund fødselsdag er noget helt specielt. Marianne Singer, hvem tror du kommer til den her store fest? Jamen, det bliver en stor og fornem fest på slottet, og vi kommer til så mange store festlige kjoler, og det bliver det store festtøj, der kommer frem den dag. Og altså, hvis det bliver ligesom tidligere, som vi har set tidligere ved store fødselsdagsfejringer, så er jeg ret sikker på, at vi ser de nordiske kongehuse repræsenteret ved festen, det vil sige det svenske kongepar, Silvia og kong Carl Gustaf, og muligvis kronprinsesse Victoria og prins Daniel. Og så fra Norge vil jeg tro, der kommer det norske kongepar og kronprins Håkon og kronprinsesse Mette Marit, som jo også er meget tæt forbundet med det danske kronprinspar. Så det er meget sandsynligt, at vi, hvis ikke sikkert, at vi kommer til at se dem. Ja, det bliver et brag af et fest på Christiansborg Slot, men festen slutter altså ikke den 26. maj, for søndag den 27. maj, der er der god musik på programmet, en kæmpe koncert i Royal Arena. Marianne, hvad er på programmet den aften? Jamen, det er jo god musik, og kronprinsparet er kendt for, at de elsker noget god rockmusik og god dansk musik, og vi ved jo allerede, at Lucas Graham skal optræde, og Åland kommer til at give et show, og det er to store danske navne, og vi kender ikke hele programmet endnu, men jeg er sikker på, at det bliver en særlig aften, og der bliver masser af musik og god stemning og fest. Tusind tak, Marianne. Og I kan altså følge med i alle fødselsdagsfestlighederne i anledning af kronprinsens 50-årsdag. I kan følge med på Billedbladet.dk, på Billedbladets Facebook, og så selvfølgelig i Billedbladet, Danmarks royale ugeblad. Rigtig god fornøjelse. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.